Nå, nu har vi jo lige fortalt, at Anders gav sine elefanter en sjov bold at lege med. Medu syntes, det var god at takle og stå på. Men de tre andre, Jumba, Sandrine og Syneni, ja, de var nærmest helt uinteresserede i Anders' sjove bold. Altså lige bortset fra, at vi vist nok glemte at spørge Jumba direkte om hendes mening. For et par dage efter, ved indlukningen i stallen, så ville Jumba have bolden med ind i sin boks. Det tænkte Anders ikke nærmere over, men han kom på andre tanker, da han næste morgen snuppede bolden fra den kæmpe store hundelefant. Det skulle han aldrig have gjort. Han tager din bold. Anders, her til morgen laver du godt nok lidt for grint. Ja, det var ikke kun lidt, det var meget. Fordi bolden den lå jo inde ved Jumba, og jeg fik hende lukket lidt væk, og jeg ville godt have bolden fra hende. Det var ikke meningen, vi skulle have den hver dag. Så fik jeg bolden fra hende, dengang hun listede væk, og så blev hun fuldstændig tosset i hovedet. Trompeteret helt vildt ned i stallen. Nå, så er den hjemme igen. Og hun var lidt sur på mig også. Kravlede ned på knæ og rakte ud efter bolden. Hun vidste godt, hvor bolden den var. Jamen, hvad er det der? Hun ser også glad ud, da du giver hende den tilbage. Ja, der fik hun det fat i den meget hurtigt, og fik den taget med op bag i boksen, så jeg ikke kunne nå den. Det er hendes? Det er hendes. Men prøv at fortæl, fordi dagen før det, hvad skete der? Jamen, der skete det, dengang jeg havde fået de andre elefanter ind, så tænkte jeg, hvor pokker bliver Jumba af. Hun plejer godt nok at komme sidst ind, og det går lige lidt til dem. Den dag, der gik der så lige lidt ekstra. Så jeg lurede temmelig meget, dengang hun kom driblende med bolden med snablen, og det er lige så blidt, hun tager ved bolden. Det er ikke noget med, at hun sparker den eller noget sådan. Det er snablen hele tiden. Men Anders, hvad tror du, det er? Det kunne godt ligne en substitut for en elefantunge. Det er du fuldstændig ret i, men det ved jeg for lidt om. Kan du ikke tage den med en af biologerne? Jo da, det bliver så Richard Østerballe. Richard, hvad er det lige, der sker? Ja, det er jo svært at sige, i og med, at vi ikke kan tale direkte med hende. Men enten er hun jo i hvert fald blevet ekstremt glad for det her nye legetøj, eller også er der nogle andre ting i spil. Og det klart ligner, hvis man sammenligner med andre dyr, det er altså, at hun er, hvad skal man sige, falsk valpesyg. Hun tror simpelthen, hun har fået en unge. Og hun tager sig af den, så det er helt alt dominerende, og hun har den med sig overalt, og tager den med ind i boksen og her ud igen, og så videre. Så det svarer jo lidt til det, man har set hos hunde, at de lige pludselig får et gummidyr, som de tror er deres hundevalp, ikke? Jo, måske med den lille detalje, at hundene sjældent har den adfærd, medmindre de ligger på en helt bestemt tidspunkt i deres brunstperiode, altså i tiden efter, at de har følt, at de var falsk drægtige. Og det er kun lige der omkring, at de vil adoptere hvad som helst for at have valpe. Når de er uden for det tidspunkt, så sker der ingenting. Og man kan sige, at det er rent tilfældigt, at Jumba har fået bolden nu, så det er nok ikke helt det samme, men det er sikkert den samme følelse, som hundene har. Men er det så noget, der varer ved, tror du? Det får vi jo se. Nu har hun været vedholdende her i over en uge, så det er i hvert fald usædvanligt. Vi kan også se, at de andre mistede lynhurtigt interessen for bolden, så snart de lige havde stået lidt på den og leget lidt med den, så var den ikke interessant. Så Jumba har altså en eller anden kærlighed for den her bold, som er ganske ud over det sædvanlige. Men ender det med, at vi tager den fra hende? Nej. Altså, så længe vi kan få den daglige pasning af dyrene til at fungere, så er der som end ikke nogen grund til, at hun ikke skal have lov at beholde den. Det, der kan ske, og som kan være lidt uheldigt, det er, hvis at den kommer til at sidde fast ude i anlægget herude, hun ikke kan få den med sig, så kan vi måske få problemer med at få hende ind om aftenen, og det er selvfølgelig en uheldig situation. Men indtil videre har hun været så påpasselig og sørge for at få den med sig, så længe det går sådan, så er der ingen grund til, at hun ikke skal have den fornøjelse. Men hun er jo elegant til at jonglere med den. Altså for eksempel, når Medu har bolden, så er det sådan lidt fumler og tumler. Men hun kan simpelthen jonglere omkring træstammer og alt muligt med den. Hvor tror du, hun har lært det fra? Ja, vi har ikke noget, der indikerer, at hun skulle have lært det nogen steder. Og jeg tror sådan set, at det handler om, at det er to forskellige tilgange til tingene. Så Medu, hun ser bolden som et stykke legetøj, man kan sparke og hoppe på. Og så bliver den ret hurtigt uinteressant. Hvor Jumba har en helt anden intention med bolden, og måske har den her forestilling om, at det er en unge, hun skal passe på. Og derfor er hun så forsigtig og så dygtig med den. Medu må gerne røre ved bolden, men det må de to andre ikke. Er det, fordi hun har mere respekt for Medu end for de andre? Det er ingen tvivl om, at det er, fordi Medu
på et eller andet sted er den mest dominerende i flokken her, og ligesom er matriarken, og på samme måde som hvis Jumba havde fået en unge i naturen, så ville matriarken også få lov at have kontakt til den og se på den, men det skal de andre ikke nødvendigvis have.